Når man har været heldig at få vedtaget mærkesager her i Folketingssalen, så bliver det jo sådan lidt ens babyer. Og jeg vil starte med at nævne nyt om to af alternativs babyer. Den ene er forsøget med medicinsk cannabis, der er blevet forlænget med 4 år. Tak til alle de partier, der har støttet det. Til efteråret skal vi forhandle om udvidelse af målgruppen, større medicintilskud og tilrettelæggelse af ordningen i videnskabelige rammer, der skaber evidens, der gør lægerne til at udskrive cannabis til medicinsk brug. Og på sigt håber jeg, at vi kan legalisere cannabis med ret til hjemmedyrkning i Danmark. Den anden baby er et borgerforslag. Og grunden til, at jeg nævner dem, er, at vi snart nærmer os 1.000 borgerforslag. Og nu er flere af dem ved at blive vedtaget, f.eks. klimaloven og ret til sorgorlov. Jeg tror faktisk, mange af de forslag, vi har behandlet, aldrig var kommet op i Folketinget, hvis vi ikke havde sikret, der var en sprække i Christiansborgs tykke mure, hvor igennem borgerne kan tvinge Folketinget til at behandle forslag, hvis man kan samle 50.000 underskrifter. Når borgerforslag nummer 1.000 indløber, vil vi selvfølgelig festligholde det i Alternativ. Det håber jeg også, I andre vil. Men for at indlede min egentlige tale, vil jeg komme med en appel, som jeg har kommet med nogle gange på det sidste. Kære regering, kære transportminister, sæt lovbehandlingen af anlægget af Lynetteholm på pause. Lad københavnerne få en mulighed for at drøfte, om man skal bruge 80 milliarder kroner på at hælde 80 millioner ton jord i Øresund for at lave en halvø og bygge en by på den på størrelse med Hillerød, med alle de konsekvenser, det har for klima, natur og miljø. En plan, der muligvis er i strid med EU-retten, som bekymrer landene omkring Østersøen og som er fuldstændig topstyret og uden borgerinddragelse i en tid, hvor det er ved at blive tradition at inddrage borgerne i udvikling af deres byer på tværs af landet. Hvis det er en god idé med Lynetteholm, at der om 50-70 år skal stå en by klar i Øresund med tilhørende ringvej, metro, havnetunnel og anden infrastruktur, så skal københavnerne nok sige ja til det. Men spørg lige indbyggerne før I gennemtårn for Danmarks historiens største byprojekt. Og nu så noget helt andet. Nu har jeg jo efterhånden været i Folketinget i 6 år, og det er dog alligevel et stykke tid. Men jeg må sige, at i de 6 år aldrig har oplevet, at der har været så langt mellem det, som sker ude på den anden side af borgens tykke mure, det vi kalder ude i virkeligheden, og så det, der sker inde i vores egen lille boble. Og her tænker jeg især på klimaet. Mens regeringen synes, det går rigtig godt med at opfylde vores 70% reduktionsmål i 2030 herinde på borgen, må studenter, der demonstrerer for klimaet, bæres væk fra folketingstrappe af politiet. Mens regeringen og støttepartierne fejrer, at man nu er enes om at nå et delmål i 2025 for CO2-reduktion på 50-54%, som vi jo alle regner med bliver 50%, hvilket er for lidt, så demonstrerer de grønne organisationer ude foran Christiansborg. Mens Klimarådet kritiserer regeringens klimaplan og råder den til at indføre CO2-skatter, hvor forureneren betaler, nedsætter regeringen udvalg, der arbejder så langsomt, at CO2-skatterne er udsat til efter et valg. Mens regeringen nægter at finde måder at reducere den kødproduktion, som bevirker meget høj CO2-udledning, begrænser vores biodiversitet og ødelægger miljøet, sultestrækker de grønne studenter ude på Slotspladsen. Aldrig før har jeg oplevet så stor en afstand mellem virkeligheden uden for Christiansborg og så livet herinde i vores lille boble. Jeg var nede ved den grønne studenterbevægelse på den sidste dag, der sultestrække for klimaet, og spurgte dem, hvad der fyldte mest i hovedet på dem efter en uge. Og det var faktisk et spørgsmål. Torsten, hvordan i alverden får man Socialdemokraterne til at genåbne klimaaftalerne? Og det spørgsmål kommer ikke alene fra de grønne studenter, det har vi også hørt fra Greenpeace og andre grønne organisationer. Så kære Socialdemokrater og kære statsminister Mette Frederiksen, hvordan får man Socialdemokraterne til at genåbne klimaaftalerne? Og hvordan får vi sikret, at de forhandlinger, der i øjeblikket er i gang omkring CO2-besparelser i landbruget, ikke ender med at burde genåbnes, før de overhovedet er forhandlet færdigt? 60% af Danmark er dækket af landbrug. Det er omkring det meste i hele verden. Cirka 80% af det, vi dyrker, bruger vi til at fodre dyr med, sammen med en hel masse soja, som vi importerer fra områder, hvor der burde have stået regnskov. Det går ikke i længden, men regeringen vil overhovedet ikke forholde sig til det i landbrugsforhandlingerne. Vi er nødt til at reducere dyreproduktionen, og de her forhandlinger kunne blive starten på en tiltrængt fornyelse og bæredygtig omstilling af dansk landbrug. I den forbindelse er der en udfordring, der måske er større end nogen anden udfordring, som dansk landbrug står for, og det er, at vi lige så stille er ved at sælge vores landbrugsjord til udlandet. For landbrugsloven blev liberaliseret i 2015-18, hvor man sidst undersøgte det, er der blevet solgt 2,5% af den danske landbrugsjord til udlandet. Det svarer til et areal på størrelse med Bornholm. Vores gæt er, at vi vil have solgt omkring 10% af Danmarks landbrugsjord, før vi finder ud af at gøre noget ved det.
og det er tydeligt, at det er de internationale kapitalfonde, der for alvor er begyndt at få øjnene op for dansk landbrugsjord. Allerede i 2018 kunne man læse følgende overskrift i Landbrugsavisen. Den internationale kapitalfond, JBI Equity, ser store muligheder i de forestående generationsskifter i dansk landbrug. Hvis det går, som vi vil have det, skriver fonden på deres hjemmeside, vil investeringerne i Danmark i første omgang omfatte et 60-cifret euro-millionbeløb. Det kan være, at det vokser til en milliard euro om 10 år. Men man skal være konservativ i begyndelsen. Udfordringen er ikke at få pengene ind i erhvervet, men derimod få dem til at vokse, siger Kapitalfonden. Der er ikke mange i befolkningen, og så vidt jeg ved heller ikke her på Christiansborg, der ved, at dansk landbrugsjord vil blive solgt bid for bid, dag for dag. Og hvis vi ikke vågner op, så bliver det endnu en ting, som skete, før nogen rigtig opdagede det, om det pludselig var for sent at lave om, for vi får aldrig nogensinde den jord igen. Og det handler ikke kun om fædrelandskærlighed og vores nationale identitet med Danmark som landbrugssamfund. Det handler ikke kun om, at vi skal skrive halvdelen af vores fædrelandssange om, når jorden længere ikke er vores. Det handler også om klima, miljø og natur. Kapitalfonde eksisterer nemlig kun af én grund, de skal tjene penge til deres aktionærer. Og hvordan får man penge til at vokse i landbruget? Jeg ved ikke, hvad I ser for jer, men jeg ser kæmpe farme med tusindvis af hektar intensivt landbrug, hvor man udnytter reglerne for gødning, sprøjtegift helt ud til grænsen. Det er der ikke meget landbrugskultur i. Der lægger vi bare land til intensiv stordrift med kornørkner, og som så mange gange før forsvinder profitten ud af Danmark. Af samme grund fremsatte Alternativet et beslutningsforslag et par uger siden, som foreslog at begrænse udenlandske kapitalfondes opkøb af dansk landbrugsjord. Det blev ikke vedtaget, men til vores store glæde kvitterede regeringen med at nedsætte en arbejdsgruppe, der skal finde ud af, hvor stort omfanget af salg af dansk landbrugsjord er, og hvordan man eventuelt kan begrænse det. Tak for det. Det er utrolig vigtigt, at vi får styr på det, for ellers bliver det næsten umuligt for danske økologiske landmænd og kvinder at få råd til at overtage dansk landbrugsjord i konkurrence med kapitalfondene og drive den videre, som man har gjort generation efter generation. I Alternativet går vi gerne længere end bare at begrænse de udenlandske kapitalfondes adgang til at købe vores jord. Vi synes ikke, det er en kommunistisk tanke at lave en jordbrugsfond, hvor staten opkøber store dele af den jord, der nu bliver til salg på grund af generationsskift i landbruget, og stykker den op i mindre enheder, som kan sælges tilbage til de kommende generationer af danske landmænd og kvinder. For en ting er sikkert, det er mere grønt at investere i de fremtidige generationer af danske bønder, end lade kinesiske kapitalfonde opkøbe landbrugsjorden, som de for eksempel gør i Afrika. I Alternativet håber vi, at dansk landbrug igen kan blive et foregangslandbrug for hele verden. Tiden til et traditionelt, konventionelt, monokulturelt landbrug er forbi. Vi skal omstille til et regenerativt landbrug med brug af permakultur, skovlandbrug, biodynamik, økologi. Det er afgørende, at vi laver en overgang fra dyre til planteproduktion, samtidig med, at vi skal producere mere mad på mindre areal, fordi vi bliver flere mennesker. Fremtidens globale spisebord, som dansk landbrug skal producere friske varer til, det serverer hele den kæmpe store variation af danske grøntsager og urter og frø og korn og bælgfrugter, for ikke at tale om havalger og tang og søgræs og mange andre grønne delikatesser, som vi skal investere i, forædle og nyde. Ja, gab er der nogen, der siger. Sikke en kedelig mad. Ja, gab er der nogen, der siger. Det var et stoleben, der... Nå, jeg må hellere fortsætte for at holde min tid. Og ordføreren får lov at fortsætte. Det gælder lidt ekstra tid. Ja, gab, er der nogen, der siger. Det er kedelig mad. Jeg vil have min bøf. Men plantebaseret mad smager fremragende. Det skal bare tilberedes ordentligt. Man kan lave pragtfulde plantebøffer ud af mange forskellige grøntsager. Og så er det faktisk utroligt godt for os. Den plantebaserede mad er god for jorden, dyrene og for folkesundheden. Vi bliver raskere, tyndere, lækrere, gladere og sundere. Bare se på Alternativs folketingsgruppe. Tak, formand.